kommen, aber dejligt at se jer. Rigtig mange gode mennesker i et rum. Vi er her jo for at fejre den her flotte plade, som man kan... Som indtil videre kun har fået én anmeldelse, til gengæld fik den 6 ud af 5 stjerner. Så kan man også få den her, det er bare en lille sidebemærkning. Alt sammen derovre ved flot mand i blå skjorte. Vi har fået 6 forskellige artister med påhæng til at lave nogle versioner for vores EP i aften. Og den første er Benjamin Akkerbæk. Skål og tillykke med den nye plade. Skal vi ikke give dem en stor hånd, fordi de har lavet den for fanden? Skål! Og så har jeg fået den her opgave. At lave en coverversion af Make Me Feel Good. Og det var ikke nemt. Og jeg er mega nervøs. Du får en. Make me feel good. Make me feel good. Do it even though it scares you. I'm not gonna possess you. Not gonna scare you to my death. Make me feel good with no thoughts of tomorrow. I know I only borrow your heart for a while. And now you'll never be mine, and that's fine, that's alright. But the chase gets me through the day and night. I promised you to keep a safe distance to it all. But I never do as I am told. Ooh, fire. Tidsfilm og de der sommerfugle i maven, eller nervøs, eller hvad man er. Det er sådan ret specielt at få til opgave at fortolke nogle andre sange. Især en kunstner, som, eller nogle kunstnere, men den her sang, som er, altså, det er jo Heidis bedste ballade i min øjne. Så da hun spurgte mig, om jeg ville spille, så blev jeg også meget, meget beæret og stolt og glad. How can I tell my father how can I tell my mother you left me for another. Spirit, though I tried to, I just couldn't.
Det var fandme lækkert. Den næste, vi skal have heroppe og spille en dejlig sang, det er Frederik Damhus. Så lyttede på det, og så tænkte jeg sådan, det var egentlig sådan ret meget sådan happy-agtigt. Og så begyndte jeg at ligesom lytte nummeret af og tænke sådan, nå. Jeg synes, teksten er helt vildt fantastisk. Don't start being a stranger just because we hurried home. Så drik nogle øl og snak sammen, ikke? Så vi har Nina og Gerda herovre, som hver især har nogle rigtig fede projekter, som har fået super god omtale. Ja. Og vi vil selvfølgelig også gerne bare sige sindssygt meget tillykke til bandet, fordi de har lavet en rigtig plade, og I skal glæde jer til at høre det. Det lyder rigtig godt til lydprøverne. Okay. Og vi har et beat, og det må du gerne sætte i gang. Very nice.
Og jeg kunne mærke lige før, da man gav lov til at snakke, så sagde det bare... Så det skal I lige have lov til igen. Vi tager lige et hurtigt sceneskift mere. Emilie og Jonas Lorentzen er de næste oppe på scenen. Snak løs. Køb en plade på øvrigt, hvis I ikke har gjort noget. De her numre, der har været, ja. Det er det hele, og så er det dejligt, det har været så forskelligt. Der har været noget herovre, der har været noget derovre, musikgenrerne. Ja, jeg tænker, det er det, der kendetegner. Altså, jeg har altid kendt Heidi fra Bornholm og sådan noget, og jeg har altid kendt hende som en utrolig dygtig sangskriver. Og det, der kendetegner dygtig sangskriver, det er, at om det er Berliner-tramp, eller om det er virkelig smukt omfyldt klaverspil og sang, så er det stadig bare en pisse god sang. Ja. Så der har vi prøvet at se, om vi kunne... Kræger jeg ud af det her nummer Ain't it easy? Ain't it easy to remove the feet, perhaps? Yeah, that's very easy. Ja, godt, fedt. Fantastiske stjerneparade, så tak for den, Songs Virus. Det er jo virkelig det er virkelig et interessant eksperiment, hvad der sker, når man giver seks forskellige sange til seks forskellige kunstnere. For det er jo ikke, fordi man prøver at lave det om, sådan bare for at lave det om. Man laver jo bare det, man føler. Og så kommer der seks fuldstændig forskellige ting ud af det. Det synes jeg er virkelig spændende. Vi har fået en sang, der hedder Traveler. Og den er lige spillet nu. Den er god. Wait in the water, if you don't have a ride. Wait in the water, I'm a traveler. I'm a traveler.